Jeg elsker jul. I dag åbner vi anden låge i den her lille adventskalender. Der er nu en måned til anden søndag i advent. Og i dag skal vi tale lidt om juleminder. Jeg er sikker på, at vi alle sammen har vores bedste juleminder. Enten den første jul, vi kan huske. Den første hvide jul, vi kan huske. Den sidste hvide jul, vi kan huske. Hvis vi kan huske det, det vil være længe siden. Men vi har alle sammen nogle minder, som vi forbinder med jul. Mit første minde, som har med jul at gøre, det var, at hele familien var taget på en weekendtur, meget tæt på jul. Og på det her tidspunkt, der fik vi altid, min søster og jeg, julegaver hver morgen. Små kalendergaver, som lå i vindueskarmen. Og den her nat havde jeg besluttet, at jeg skulle se julemanden komme og aflevere den her gave. Så jeg holdt mig vågen, og jeg holdt mig vågen, og jeg holdt mig vågen. Og han kom, og han lagde gaven i vindueskarmen. Og det her for mig, det mest magiske, at det at have oplevet, at julemanden var der og lagde gaven. Jeg er sikker på, at vi alle sammen har den her slags minder. Hvad er dit bedste juleminde? Hvad er dit første juleminde? Jeg håber, at du har lyst til at se med i næste uge, hvor vi åbner tredje låge. God jul.